Så jeg er hjemme igen. Der er helt vildt varmt derude. Nærmest 30 grader eller så. Ligesom herinde. Så det skal man nok vende sig til. Der er 25-30 grader i august nogle gange. Eller over 20. Over den 1. september på lørdag. Det er onsdag i dag. Og 1. september. Jeg ved ikke om september, det er et efterårsmåned, tror jeg. Jeg var lige ved at hente, fordi jeg gider ikke stå og lave en masse varm mad, så lige have noget hurtigt. Jeg skal lige have vejret, fordi der er så varmt lige så her. Det er fordi, jeg går og har det dårligt, men det er på grund af, at jeg render rundt i 30 grader varme hele tiden. Så er jeg meget af 40 kilo overvægt, jo. Hvis jeg skulle veje 78-80 kilo, så vejer jeg 120. Så jeg er 50% overvægt, jo. Så var det rundt i 30 grader varme. Så er der 45-50 grader varmt nu nede i Mellemøsten. Mellem 40 og 50. Så med bruger så heller ikke den og dernede, og mange de her airconditioned overalt. Deres dyre biler og deres hjem, og så de bruger sikkert også en masse strøm. Så det var brusen også, det var altså nærmest næsten 40 kroner sådan en. Og så lige vil have de her gode fredeller. Jeg fik heldigvis 2 cola med hjem. Det der bliver ved næste måned, bliver der ved med at være varmt, tror jeg. Så jeg smider 2 frikadeller ind i ovnen. Jeg har spist et 2 stykker slik. Brusen koster det 1 krone mere. 500 gram. Jeg kan bedre lige at handle. Jeg kan bedre lige at være brusen. Det er lige så, jeg har cola til sådan, det er, jeg ved ikke om der er cola til weekenden, men der er næsten, så må jeg skal der gennem 2. Så, men altså, når det er så varmt, så skal jeg så bare drikke lige så meget, jeg har lyst til. Så må jeg spare på colaen og til vinter. Det er ikke fordi jeg er specielt vild med cola. Jeg drak det først når jeg begyndte på det sidste par år, så jeg har aldrig drukket cola på den måde der. Heller ikke, jeg bor et andet sted i banken i Vedbæk, eller jeg var uden købt aldrig købt cola med hjem og drink. Nok fordi jeg var manglet penge altid. Så jeg drak penge til cola, når jeg mangler skat kaffe og cigaretter og sådan. Jeg bruger 20 kroner til cola om dagen, og man skal bruge til cigaretter. Dog nok penge til cigaretter og så. Kaffe køber man en kaffe i stedet for. Og sukker. Cola, det er noget, man bruger til at hælde rom i. Rom og cola. Og så bare drukket vand. Jeg har bare drukket vand fra. Jeg har været glad for mælk altid. Så jeg købte mælk også til min kaffe og sådan. Så med noget lidt mælk. Jeg har faktisk købt kaffefløde, købte jeg. Ja.
lad os smide det i ovnen, den her. Så det bliver jo 120 kroner. Så giver jeg 25 minutter der. Så spis, så er det så sådan færdig på det. Lige en tår cola der. Jeg skal bruge 5 minutter mere, fordi jeg skal alt det tøj af, og tager 10 minutter at komme ind ad døren. Det gider jeg ikke optage i dag. Så jeg skal bruge 5 minutter mere at komme ind ad døren.